Ja, hej. Jeg skal jo fortælle om lav- og højkonjunktur. Så hvad vi har her, har vi en lille bølge. Fordi hvad lav- og højkonjunktur er, det er jo ikke en lige streg. Det går ikke altid op, det går ikke altid ned. Så her hvad vi har, hvis jeg lige kan vise det lidt bedre. Ja, her har vi, hernede hvor min næse er, der er bunden, det er lavkonjunktur. Det er i hvert fald, hvor der er lav ledighed, hvor altså virksomheder, de har det meget svært ved at betale deres folk. Så er der ikke så mange arbejdspladser, eller der er mange frie arbejdspladser. Men hvad det betyder for dig, er at tænke på dine forældre. De er hjemme hele tiden. Så altså, det er jo, altså du hader, når dine forældre er hjemme hele tiden. De gør ikke en skid. Hvad laver de hele tiden hjemme? Og det er ikke godt for dig. Og så højkonjunktur. Og høj beskæftigelse og lav ledighed. Men det betyder også, at vores BNP er høj. Men ikke nok med det. Det gør også, at vores inflation bliver høj. Og så igen, så falder den lige her ned til lavkonjunktur igen. Og det er bare ærgerligt. Men jeg skal nok forklare lidt mere højkonjunktur. Og hvad det betyder er, prøv at tænke på det som om, okay, lad os prøve at tænke på inflation. Tænk på det som om, at du får en mønt til fredagsslik. Og den her mønt, den giver dig 10 stykker slik. Men med højkonjunktur og inflation, så sker der det, at du kun købe 8 stykker slik. Det er ikke særlig godt. Lavkonjunktur, der får du alligevel ikke lige så mange penge. Det er lidt ærgerligt. Tak for i dag.